søndag, der skal jeg løbe for Kevin Murphy. Grunden til, at jeg skal det, er, at de støtter lejeheltene. På søndag skal jeg løbe halvmarathon. Det, jeg løber for, det er lejeheltene. Lejeheltene hører ind under Børneulykkesfonden. De sørger for, at syge børn, der er indlagt, kan få muligheden for at bevæge sig. Så det lejeheltene gør, det er, at de tager ud til de indlagte børn, og så laver de aktiviteter med dem. En af grundene til det her, det er super vigtigt, at jeg gerne vil støtte det. Det er fordi, når man ligger på hospitalet, når man er indlagt, det har jeg selv prøvet. Ikke i lige så lang tid som nogle af de her børn her. Så kan man føle en masse ensomhed, når man bare ligger der hele dagen. De sørger altså for et frirum til leg og bevægelse for de her børn. Det gør en forskel, det er jeg helt sikker på. Så det, at lejeheltene tager ud og får aktiveret de her børn, det vil jeg gerne støtte. Og det håber jeg også, I vil. Jeg kommer til at smide et link op i toppen af min bio, så der kan I donere til lejehelten, så vi kan gøre en forskel for de syge børn. Hvor er det sindssygt. Jeg er mundlam. Jeg er så glad. Der skete det fedeste nogensinde. Der kom 4 gutter hen, hvor de bare sådan her, du har inspireret mig mega meget at træne. Okay. Jeg kan slet ikke sætte ord på det. Det betyder virkelig meget for mig, det der. Jeg er så taknemmelig. Tak, gutter. Det betyder mere, end I tror. Jeg skal også vise jer, hvad jeg har købt i dag. Den her løbevest. Det var lige præcis den, jeg havde kigget på, og det var en af jer, der skrev til mig, at man kunne købe den i løberen nede i Lyngby, så tak for det. Der er plads til 2 drikkedunke, så man kan putte elektrolytter i den ene og vand i den anden. Så er der en lomme her, hvor man kan have sin telefon og andet, og så er der helt ekstra rum om bagpå, hvor man bare kan fylde med snacks og hvad man ellers gerne vil have med på sin tur. Apropos snacks, så har jeg også købt det i dag. Jeg har sådan set købt 3 forskellige. Sådan nogle her, det er sådan nogle vingummier, som smager cola, power gel. Og den sidste her, det er noget, du forbereder inden, hvor du tager de her elektrolytter, og så hælder du det i vandet. Det er nærmest bare salt. Kan I høre det? Good, we do. Who's gonna carry the boats and the logs? That's you, buddy. Come on. I don't live off that whole shit. I wish the water was cold. I wish them motherfucking instructors keep on fucking running. I wish the fucking rain. When the heat is unknown. And the distance is not low. Jeg føler lidt, det her det er blevet min bænk. Jeg sidder samme sted hver dag. Det er faktisk ret hyggeligt. Det er mit spot nu. Endnu en dejlig dag. What's that to like? Jeg håber, jeg har haft en dejlig dag. Jeg har lige noget, jeg gerne vil sige. Prøv lige bare en dag. Slå telefonen på forstyr ikke. Læg din telefon i et andet rum, end der, hvor du sover. De første 2 timer, når du står op, og de sidste 2 timer, inden du går i seng, der er der ingen telefon. Se, hvordan det føles. Det er virkelig befriende. Jeg føler, at det her, det giver noget mental overskud. Det her med ikke hele tiden at skulle være på telefonen og være på og svare folk. Fordi ved hvad jeg også har fundet ud af? Hvis det er vigtigt nok, så ringer folk til dig. Hvis det er virkelig vigtigt, så ringer de. Så skriver de ikke. The less you care, the happier you'll be. Det var et quote, jeg så den anden dag. Det var det, der fik mig til at prøve det her. Det er ikke fordi, man skal være ligeglad. Man skal virkelig tænke sig om, hvad man bruger sin tid og energi på. Telefonen, det er bare en tidsrøver.